Hello. Okay, så kan vi ikke trække den længere. Jeg har jo dyrket sådan nogle Carolina Reapers i år. Og jeg har ikke rigtig turde smage dem bart endnu. Men nu er det er det sidste friske, jeg har, som kører på det sidste vers, tænker jeg. Nu har jeg smidt alle sammen i fryseren på nær den her. Og så har jeg taget en anden chili, som jeg har smagt her tidligere på året. Sådan en variegated. Det er svært at se, men lidt stribede farver. Man kan ikke rigtig se det. Nej, det er også lige meget. Men det, jeg tænker, jeg lige vil smage de her to i dagens anledning. Vi ser, om den er frisk nok til at blive spist. Jeg gider ikke at spise den, hvis den er blevet dårlig. Ej, man kan bare dufte, eller at den er stærk, den der. Vi åbner lige op og ser her. Det ser ikke ud til, at den har det skidt. Den er blevet lidt, begynder at blive lidt blød i det. Men ja. Nå, vi starter med det her. Den er ikke lige så stærk. Altså, nu smagte jeg en tidligere på året, hvor den ikke var nået at blive sådan helt rød endnu. Og der var den virkelig, det var faktisk sindssygt stærk. Men nu er den her blevet godt moden. Og det siges, at jo mere moden det bliver, jo stærkere bliver det. Vi prøver. Der er ret mange kerner i den. Der er så mange kerner i den her. Ude på spidsen af tungen, der brænder lidt. Men det er ikke sådan noget, det er ikke sådan den øverste hylde. Det er stærk. Og den kommer snigende lidt. Jeg skal lige... Det er faktisk rigtig stærk. Det er meget stærkere, end jeg lige regner med. Og jeg har lavet sådan en hot sauce, jeg spiste lige før. Og jeg havde regnet med, at den sauce ville være stærkere end den her chili i sig selv. Nej, så har jeg slet ikke tænkt på, hvor stærk den her bliver. Den her hot sauce, Carolina Reaper sauce, jeg har lavet. Der er puttet 20 Carolina Reaper. Og 5-6 stykker af de her penis chili. Til samlet set 3,5 liter hot sauce, som jeg så har hældt på flaske. Så tog jeg sådan en teske lige før. Og det var faktisk ikke... Det var ikke overdrevet. Jeg kan slet ikke tage tanken om, at jeg skulle spise den her nu. Når det i forvejen bare brænder hele kæften.
Jeg tror, jeg tager den her Reaper-video. Den laver vi på et andet tidspunkt. Eller hvad? Nej, spis den. Okay, der var lige et lag til oven i den anden. Den er stærk. Hvad? Føj for den. Ja, det var vist det. Tak for det. Jeg tager lige noget mælk. Hold kæft, den er stærk, mand. Ej, det er altså ikke for børn. God aften.